lader. Den er helt svart. Den har alle mulige funktioner. For første, så kan man låse op. Men man kan også åbne bagklappen ved at trykke to gange her. To gange. Så åbner den. Ej, storm. Så kan man trykke to gange for at lukke den igen. Så lukker den. Så kan man også åbne dørene. Ved at trykke to gange på den. Tryk den to gange på den. Og det samme, hvis man vil have lukket, så trykker man to gange. Så lukker den. For den dør, når vi så vil have lukket. Og så kan den også noget andet. Indeni kan man så åbne de bagerste vinduer her. Så det var rimelig sjovt, så var det allerbærste herover, som vi ikke lige havde regnet med, der kunne åbnes. Og så kan den alt muligt. Og den er stor. Den har 7 sæder. Og det var forkert der. Den har 7 sæder. Og så... Så er stormen herinde. Ja, så er stormen herinde. Så kan man... Noget, der ikke er så smart lavet. Man kan skrue herop, hvis man sidder bag ved at styre det. Men, da vi skulle finde ud af det, havde min mor og far taget dem her ned og låst det derovre. Så vi ikke kunne få lov til det.